Kære kongres, vi er nået til et tidspunkt nu, hvor vi har haft regeringsmagten i 3 år. I 3 år, hvor det ikke er lykkedes at finde en løsning på de dagpengeforringelser, som den borgerlige regering gennemførte. Og det er sket med undskyldninger, som vi har en aftale med de radikale, samt at der ikke er et flertal for en ændring af dagpengereglerne. Men nu selv partierne i den borgerlige blok er begyndt at erkende, at de præmisser, der var på dagpengereformen, har ændret sig. Og når de samme borgerlige partier åbner for muligheden for at ændre på dagpengereglerne igen, hvorfor bruger vi så ikke de radikales eget argument? Hvorfor siger vi ikke til de radikale, at der nu rent faktisk er et flertal for at kigge på dagpengereformen igen? I stedet bruger vi undskyldninger som, at Dansk Folkeparti er populister, der bare lefter for vælgerne. Men så lad os da prøve Dansk Folkeparti af. Hvis det virkelig bare er varm luft og leften for vælgerne, så lad os da i det mindste udstille dem som det, de er, nemlig en flok hyklere. Og hvis det så ikke er en mulighed at finde et flertal for en ændring nu, så lad os da i det mindste fortælle om Socialdemokraternes egen politik på området. Siden vi fik regeringsmagten for 3 år siden, der er vi blevet meget, meget bange for at sige noget som helst, medmindre det står meget specifikt i regeringsgrundlaget. Og det på trods af, at de radikale konstant åbent taler om en ændring af 24-årsreglen og andre af deres mærkesager. Så kære parti, lad os nu igen begynde at tale om vores egen socialdemokratiske politik. Den politik, som vi er så stolte af og med god grund. Lad os som socialdemokrater fortælle vælgerne om vores politik, og lad os gå til valg på socialdemokraternes politik og ikke alene på regeringens førte politik. Gør vi det, så er der måske stadig en chance for, at vi kan vinde det kommende valg. Og jeg er helt med på, at du, Helle, imødekommer en del af den her kritik i din beretning i går. Men essensen er bare, at hvis ikke der sker noget før et valg, så har vi ikke magten, når vi mødes her igen om et år. Tak for ordet, og fortsat god kongres.